Godmorgen alle sammen. Klokken er 5 om morgenen, og på den dejlige tirsdag vil jeg vise jer, hvordan en dag forløber for mig. Jeg viser jer alt, og der er faktisk mange ting, som I bliver lidt overrasket over. Men lad os komme i gang med dagen. Det første jeg gør, det er ren med seng. Det er fucking vigtigt. Disciplin. Her morgen, der er, jeg tager 2 spiseskeer citron, 2 spiseskeer eddike, og så bagefter med det her vitaminer. Det er grøntsager faktisk, pulvergrøntsager, og så nogle aminosyre. Der starter med også en lille klamme grønne vitaminbombe her. Og 120 gram havgryn, 20 gram mandler, 100 gram bananen, 50 gram blåbær og en proteinshake, der er 30 gram proteinpulver med skummemælk. Lige for tiden har jeg faktisk store mål. Jeg gerne vil stille op i mands fysik til næste år, til marts. Og nu skal jeg altså i gang med at træne bryst. Det er hvis jeg kan tage 42. Oh my fucker! Altså, jeg føler mig lidt, ja, lidt tyk, og så er der sådan, at du er ikke tyk, men i forhold til, hvad jeg har været, så er jeg ikke lige så hakket, men det er fordi, jeg skal bygge nogle muskelmasse op, så jeg kan ja, blive stor, så jeg kan se her, så er lidt, lidt her, det plejer der ikke at være. Men jeg skal jo være overskud kalorier for at bygge noget masse op, så det er jeg i gang med. Så går turen til Amaliegaden. Nå, så er vi kommet på kontoret. Emilie, du må faktisk gerne lige skrive, hvad vi skal i dag. Jeg skal svare på mine online klienter. De vil styre på sociale medier. Og så sidder jeg jo i en kæmpe stor dilemma. Fordi det sidste halve år har jeg faktisk været i gang med at udvikle et nyt produkt. Emilie, kan du huske det produkt? Det er slik. Og så skal vi ligesom have overblik over det. Og det håber jeg faktisk lidt, at I vil hjælpe mig med derude. Og så skal jeg have interview med BT. De kommer og interviewer mig i forhold til min nye kogebog. Fat to fabulous, kære desserter uden til sig sukker. Der er gang i den i dag. Den måde, det fungerer på, det er, at jeg skriver med mange af mine klienter, og så nogle gange så laver jeg også lige nogle talebeskeder. For eksempel her, Kasper har tabt sig 1,2 kilo siden sidste mandag, og jeg er faktisk pisse stolt af ham. Fuck, hvor er du bare fucking sej, Kasper, mand. Det er så fedt, fordi du sagde sidste uge, at du ville minimum tabe dig 1 kilo. Men du har ikke bare tabt dig 1 kilo, du har tabt dig 1,2 fucking kilo. Det er jo fuldstændig crazy, mand. Og seriøst, jeg bliver bare så fucking glad for mine klienter. De er så seje, altså. Emilie, er det nogle gange irriterende, at jeg er sådan op at køre? Du ved godt, hvad det betyder, når man sætter armene sådan, ikke? Nej, det betyder faktisk, at jeg faktisk er lukket. Det betyder faktisk, nu vil jeg ikke tale. Det betyder, at jeg vil ikke tale. Så kan du tænke lidt over det. Nej, jeg slog hende faktisk i røven, og det værste er, at hun kan gå op og sige til... Men til, det har også noget. Hun kan jo ikke sige til fagforeningen, altså Gustav, han laver sexchikane, fordi jeg tænder jo ikke på det jo. Så er det ikke det samme. Nej, du har faktisk også taget bare på røven. Det har jeg. Mange gange. Ja. Så man ser lidt hinanden. Okay, du går under mit tøj. Der, ligesom ja, for jeg tænker, der må grænse lige. Det er så hyggeligt, altså. Der er også mange ting, faktisk, I ikke ved om mig. Jeg er typen, der kan finde på at købe en billig creme og putte den ind i en dyr bøtte. Ja. Jeg er faktisk ikke en rigtig snob. Det er jeg faktisk ikke. Det kan godt være, du siger det, men det er jo ikke. Det er jo ikke, Emilie. Jeg kender Gucci, Louis Vuitton og Chanel, men jeg kender jo ikke alle de der fancy mærker. Er det nu, jeg skal zoome ind på dit ur og sådan nogle ting, eller hvad? Jo. Altså jo, jeg kan da godt lide dit ur, men det er bare mere, du ved, nå, ja, ja, men altså. Åh, oh, jeg er vild med det, jeg er vild. Men jeg har jo også starter bukser på, jo. Ja, det er godt, jeg starter. Det her, det er smagsprøver på vores kommende karameller.
og for fucking gode. De er jo gode. Ja, og fucking gode. Dem vil jeg ikke gå glip af. Ej, gode. Så er der fri vingummi om en tredjedel, ved jeg nu, kalorier. End om en i vingummi. End om en vingummi har. Det er det. Der var faktisk tre gange flere proteiner, end der er almindelig vingummi om. Ej, Rebecca, du er fotograf, du er nødt til at smage. Nej. Ej, det kan jeg ikke, Gustav. Hvorfor? Der er gris i. Fuck det. Jeg siger det jo ikke til nogen. Fuck det. Altså, det kunne godt være, at folk synes, det er bare fucking lækkert. Altså, jeg har aldrig smagt noget slik, der er sukkerfrit, der smager så godt som det her. Heller ikke mig. Jeg synes, det lyder som en god idé. Ja, det gør ikke det. Ja. Jeg vil have 200 prøver af hver, og så vil jeg give det til min følger, og så skal min følger fortælle mig, hvad de synes om det. Du ved, det bliver rigtig stort, det skal til udlandet, det skal til Chile også. El dulce que no engorda. Salinas! Så er vi lige nu i vores lær. Er der varmt herinde? Eller bare mig? Det er bare dig, tror jeg. Puh, er det så varmt for tiden. Kan du også mærke? Prøv at se, hvor stor bryst jeg har fået. Du har fået store fnæver. Prøv lige at mærke, Bikke. Hvad siger du? Men prøv lige at tage ordene, fald. Her har vi min nyeste kogebog, Fat to Fabulous. Kan jeg dessert dig uden til at tage sukker? Fat to Fabulous. Tag på 12 kilo på 12 uger. Tag mit liv tilbage. Min fabelselastik, den kan du træne hele kroppen med. De her store elastikker, hvor du kan træne hele kroppen med også. Du har selv prøvet dem, Becca. Ja. Hvad vil du sige om dem? De er skide gode. Ja. Det er vores elastikker. Så røven, bullish elastikker. Og her er der faktisk tre elastikker. Hard, medium og light. Alle de her ting kan man faktisk få fra min webshop, der hedder fitnessnu.nu. Nu vil jeg gå op og svare nogle af mine online-klienter. Og så regner jeg med cirka til fri klokken 6. Så vil jeg dyrke noget cardio. Så vil jeg høre noget lydbog. Ja, og så er faktisk dagen allerede overstået, så vil jeg gå i seng. Jeg træner lige noget bisse. Jeg har dyrket cardio. Jeg vil ikke forlange af mine klienter. De skal give en maks gas og være disciplineret, hvis jeg ikke selv kan være disciplineret. Så der er jeg så heldigvis. Og så fik vi også lige handlet ind til den sidste måltid her for i aften. Og ja, jeg handler faktisk i Lidl. For jeg tror altid, at jeg er sådan totalt snobbet. Men i virkeligheden ikke, så er jeg sygt brugt. Jeg tror, det kommer fra dengang, jeg lavede tv. Og så spillede jeg meget, meget snobbet, men i virkeligheden er jeg faktisk ikke særlig snobbet. Jeg nægter at give mere for en banan, bare fordi den er for i mig. Så blev jeg færdig for i dag. Jeg er træt nu. Jeg håber bare, I har lært mig lidt bedre kendt. Fuck, hvor har store muskler, når man ser mig herfra. Hold da kæft, mand. Det ser så godt ud, det her. Nå, godnat alle sammen. Jeg holder meget af jer, og tak for, at du så den her video. Mwah.